sagde nu her, hvor du også hørte efter, men det er stadig lidt det samme. Det har været en sæson, der var meget op og ned, men vi har vist vores værd, og vi står nu med det dobbelt, så der er ikke så meget at sige mere nu. Altså, der er ikke så meget at gøre. Sæsonen er overstået, vi har vundet to titler, de to, der kan vindes, så der er ikke noget at sige. Hvad betyder det for dig personligt at tage to nye titler i skabet? Jamen, jeg kom jo til Rosenborg for 2 år siden for at vinde titler, for at være med til at udvikle holdet, for at spille os i Europa. Alle de ting er lykkes, så efter 2 år i Rosenborg, der står jeg som en vældig glad mand med alle mål fuldt opnået. Og så for de andre, der har været her i 4 år vundet, i 4 år, men for hvert år du vinder, så bliver det måske lidt hårdere at vinde næste gang, lidt hårdere igen. Så det er en kæmpe, kæmpe præstation egentlig af alle. Du har været med på mye i din fodboldkarriere. Hvor højt rangerer du en cup-triumf her? Jamen, du må spille, hvor du er, hvis man kan sige det sådan. Det vil sige, at uanset hvilket niveau, eller uanset hvor du vinder hen, så handler det om at vinde. Og jeg som person sådan, at hvis jeg spiller kort, eller jeg spiller skak, eller hvad fanden jeg spiller, så vil jeg vinde. Så uanset hvad, så er det et trofæ, det du har i skabet, det du kigger tilbage på med glæde, og tænker på, hvad du har præsteret med dine holdkammerater og Rosenborg Boldklub. Hvad tænker du om fremtiden nu? Ikke så meget. Som jeg har udtalt tidligere, så regner jeg også med at være til næste år. Men der er en del kritik rundt laget denne sæsonen. Likevel tar dere 2 titler. Hvordan har du oplevet den kritikken, som har været rundt Rosenborg? Og at det er et gap mellem dere og ute i Europa? Jo, men du ved jo lige så godt som jeg, at lige så snart, at der er nogle ting, der går lidt skævt, jamen, så er der mange mennesker til at række fingrene op i vejret og gerne vil snakke vældig mye omkring, hvad der burde gøres anderledes, hvorfor det går galt og det ene og det andet. Det er noget, som vi lever med, specielt i mediernes verden og i vores verden, at når det ikke går din vej, så snakker folk. Vi har hele tiden stået sammen som hold, vi har hele tiden stået sammen som klub, og det er også det, der afspejler, at vi står med 2 trofæer. Hvor de andre sæsoner har det været vældig flydende spil. Folk har scoret mål på samlebånd, og vi har været et rigtig, rigtig stærkt hold, hvor i år har det mere været en kamp. Men jeg synes også, at det gør titlen endnu flottere, at vi står ikke med en topscorer på 15-20 mål. Vi står ikke med en, der har 1000 assist. Altså det har virkelig været en hold pokal, og det samme har den i dag. Skuffer det da, det gapet mellem Rosenborg og Europa League, at det virker som, dere har en lille ansam? Ja, men det er jo lidt, kan man sige. Det er jo et niveau, eller 2 eller 3 over eliteserien. Det må vi også anerkende og sige, at vi har spillet mod hold, der har været bedre end os på dagen, og vi har ikke formået at ramme det samme niveau, som vi har gjort for i år i Europa. Men det er noget, selvfølgelig, vi skal kigge på. Men når du spiller mange kampe, og du så skal ud i Europa møde nogle af de store, store hold, så skal du være 100% frisk, og du skal måske også lige have det der lidt ekstra held på din side. Og det har vi ikke haft, så derfor så har vi har slidt vældig mye, men målet var at komme i Europa, så gør det godt der. Det gik ikke helt, som vi skulle, men så skulle vi vinde de 2 andre pokaler, og det har vi gjort. Så alt i alt er det en meget vellykket sæson. Og så er det 1 kamp igen. Hvad skal du gøre efter den kamp? Jeg skal være sammen med min familie, tror jeg. Jeg er ikke helt klar over, hvordan og hvorledes tingene ser ud. PT, men det er du fuldt klar over. Vi skal ud af en soning. Når bliver det, tror du, håber du? Som jeg sagde lige før, så har vi lige vundet pokalen, og når jeg ved mere, så ved I også mere. Hvordan skal det fejres? Det her? Ja. Jamen, nu skal vi til nogle banketter af den ene og den anden slags, og så har jeg min svigerfamilie og min egen familie her, og så skal vi ud og spise, og så regner med, at vi unge støder til gutterne senere, og resten af den ældre truppe af familien lægger sig til køjs. Hvad tænker du om trænespørgsmålet nu i Rosenborg? Det er heldigvis ikke min hovedpine. Hvilken træner vil du have inden? Som jeg siger, så det er ikke op til mig at vælge, hvem der skal være træner, så det må I snakke med styrelsen og Stig om. Det er ikke mit valg. Hvad så Lord Bentner til Kong Harald? Hvad? Hvad så Lord Bentner til Kong Harald? Det er ikke andet end tillykke, tror jeg. Okay. Tak godt.